Eventyret skal begynde. Vi er vågnet tidligt. Hvad vil dagen bringe? Hvor vi vil være henne, når vi når aftenen? Sådan begynder Arne Bundesens dagbog den 15. maj 1950. Han skal til Grønland, fordi han er marinesoldat og skal lave søopmålinger. Grønland er et eventyr, en rejse, ikke et hjem. Efter 3 måneder skal han tilbage til Danmark. De sidste par århundreder er Grønland blevet tættere og tættere forbundet med resten af verden. Øen oplever flere og flere fra- og tilrejsende. Uanset om man rejser væk hjemmefra, rejser hjem eller rejser ud for at skabe et helt nyt hjem, er Grønlands rejser altid forbundet med længsel. Hjemlængsel, udlængsel eller længsel efter noget, der slet ikke kan sættes ord på. Længslen ligger som en undertone i marinemalerierne og i fragmenterne af tekster fra arkiverne, vi møder i denne podcast. Længslen har været med til at definere rejsen, mødet eller afskeden med Grønland for mange forskellige mennesker. Med Atlanterhavet imellem sig er Danmark og Grønland forbundet, mellem det kendte og det fremmede, mellem det gamle og det nye, eller mellem 2 hjem. 7. oprejse, 24. september 1953. Nunaga nunarsuup avannani asasara inuuffigisara. Eqqaaniarpagit unnummimaani soorlu nungullugit pisartunga. Unnukkut qaamaneq nungusaraangat avannamut isigisarpunga. Silarsuarmi nipangersaraangat ilinnut taava saanniarpunga. Auko Lynge skrev digtet Nunagaa, imens han var i Danmark, langt væk fra Grønland, hans hjemland. Sangen handler om længsel, om landet på den anden side af Atlanterhavet. I 1953 skrev en passager på vej hjem til Grønland de første vers ind i gæstebogen på skibet Uummannaq. I samme gæstebog på skibets rejse i 1955 skriver en, som kalder sig en løsladt fra Grønnedal, om kastanjen, bøgen og kvinden, om det Danmark, han har længtes imod og nu er på vej tilbage til. Hjemrejse november 1955. Længslen lærte længslen gro, kastanjer, bøg og kvinde. Men over bølgen bygge bro, ak, Uummannaq, du savn og minde. Hjem er en længsel, noget mennesket søger hen til eller søger væk fra, mod noget andet, mod forandringen. Nogle forlader Grønland, andre Danmark. Fælles er håbet om, at rejsens endemål skal åbne nye muligheder i livet. Den unge trykker og håbefulde forfatter Andreas Lund Drosvad forlader Danmark mod nye horisonter og andre muligheder i Grønland. Nytårsaften 1922. Noget stort forestår. En grønlandstur. Bragt i stand ved et tag i nakken på mig selv og et tag følgerne og følelserne, som byder på. Dog ærlighed. Jeg er træt af mit nuværende liv. Kampen for føden og klæderne er for stor og for glædesløs. Hvilket er så meget desto mere fortvivlet, som jeg anser glædens rod og livets vækstkilde for liggende i arbejdet og kampen. Under naturlige, det vil sige ideelle forhold. 11. april 1922 har prægtigt solskin i dag og går kun 5-6 mil fra land. Så kysten toner frem i sin prægtige hvidhed med indlandsisens flade bag og stenklippernes sorte isbrængt. At beskrive dette land i digtning vil være umuligt med mine hidtidige gloser. Rejsens glæde og spænding er for mange også iblandet bekymring. For ude i det fremmede venter også nye udfordringer, måske endda fare. For nogle var rejsen en nødvendighed, og så måtte man tage udfordringerne op, når man mødte dem i det fremmede. I 1956 skrev Otto Henriksen i skibets gæstebog en opfordring til sine grønlandske landsmænd på vej mod Danmark. 1. oktober 1956. Ruanartumikkalallit amerlaqaagut Danmark imod ilinneraa. Heldigvis kan mange grønlændere tage til Danmark og få en uddannelse. Desværre er der så meget alkohol, og det ødelægger oplevelsen. Vi grønlændere må sammen tage kampen mod alkoholen op i Danmark, og på den måde også møde nye venner.
Kontaktinformationer: Gothersgade 109, København K. Telefon central 11 623. Åben alle hverdage fra 10 til 16, lørdage fra 10 til 13. Hilsen til alle jer, der læser dette. Vi kender længslen tilbage til det sted, vi skal forlade. Til det, vi netop er blevet bekendt med og fascineret af. Kai Ludvigsen kalder med et lægeglimt i øjet sin længsel mod Grønland for Bacillus grønlandicus. Den bacille, som er en fascination og tiltrækning af det fremmede og det eksotiske. Thule den 6. i 8. 1932. Det lader til at være en ret håbløs sygdom, jeg er blevet angrebet af. Bacillen sidder mig stadig i blodet, og jeg kan ikke få bugt med den. Nu er jeg atter overvundet af den. Lad mig nu se, om jeg ikke denne gang kan vinde over den, for ellers bliver det en kronisk lidelse. Bacillens navn er Bacillus grønlandicus. Da vi vendte hjem fra vores sidste ophold heroppe den 7. december 1931, var det den absolutte mening at blive derhjemme for resten af livet. Men næppe havde man fået overstået det dejlige gensyn med sin kære familie, før denne underlige, urolige længsel efter Grønland meldte sig med stadig stigende kraft. Grønlands friske luft fremhæves frem for Danmarks isnende ruskregn i et rimende digt, komponeret til sangen Mandalay og skrevet i skibet Umanaks gæstebog i 1955. Farvel til Grønland, julerejse 1955. Hvor jeg dog trættes af at træde på de våde fortovssten, mens den fæle danske ruskregn isner gennem marv og ben. Har man først i Grønland levet, længes man tilbage der. Længes jeg tilbage der, selvom livet gav besvær. Som Grønlands luft har åndet, der kun trække kan sit vejr. Du land, som drager mig, skal jeg atter skue dig. Havet kalder poesien frem blandt de rejsende, der digtes kvad til ære for kaptajner, for maden og for landet, man rejser fra, og til landet, man rejser til. I 1953 igen i skibet Umanaks gæstebog skriver Egon Nordbo et jovialt rim om de mennesker ombord på vej til Grønland, og om alle rejsens forskellige mål. Der er mange slags mennesker ombord. En læge, lærerinde og en jordmor. En masse arbejdere og marinerekrutter. Dem sætter vi af og døber dem i vitutter. Skomager og tømrer og en røntgenmand. Han siger, han kan se igennem det hele. Men jeg tror, det er en lille hvid and. Men lad os nu se, når vi når Grønneland. En flok passagerer laver i 1937 deres egen logbog, som ved rejsens endemål tilegnes kaptajnen. De kalder logbogen Hansegeden. Hansegeden er et ordspil på skibet Hansede, de rejser med. Her er lyrik, rim og munterhed på rejsen mod Grønland. Rejsen bliver et minde, skriver 2 svenskere, som efter sigende aldrig før har været uden for Sverige, og nu er på vej over Atlanten til Grønland. För oss 2 svenskar som för första gången reser utom Sveriges gränser kommer denna resa till Grönland att kvarstå som ett minne för livet. Trots att vi inte kunnat tala danska har för oss allt ordnats till vårt bästa. Alla människor vi har varit i beröring med har varit mycket vänliga och snälla, samtidigt glada ansikten överallt. De 2 svenskarna, Olsson och Åsberg. Længslen er havets, og intet kvad fortæller historien om at finde hjem mere storslået end Homers Odysseen, der handler om Odysseus' mange kvaler for at komme hjem til sit Ithaka og den ventende Penelope, og alle havguden Poseidons forhindringer. Også dette kvad tager bagmændene bag Hansegeden under kærlig behandling. Det bliver til en besyngelse af havet med et glimt i øjet og et smil i mundvigen. Lyt, o brødre, til sangen, som toner vildt over havet. Stolt som en prustende hingst, hans ede kløver Atlanten. Snart i vuggende leg, snart vildt omtumlet af bølgen. Rikningen synger sin egen sang, frembragt af den bidende nordvind.
Hundredvis af fugle i svævende flugt følger skibet. Hvaler, som springer i skum og fremviser de glatvåde kroppe. Hammeren fra skibets bug fortæller det lyttende øre. Flittige hænders sejr over havets trodsige modstand. Tilgiv, o muser, den flok, som formasteligt nød dine gaver, uden at lyren med klang fra morgen til aften der hyldede. Undsluppende rytmen fra bølgernes favn vil vi atter opvågne, skuende landet, hvor bjørnen med brøl under nordlys sig tumler. T. Homera. Når man kommer over havet, skimtes det forjættede land. Det land, som drømmene og udlængslen strakte sig imod. Eller det land og den natur, hvor hjemlængslen finder hvile. Kaptajn Gulé Svendsen på MS Umanak tilegnet. Anden hjemrejse 1952. Du hviler, Grønland, klædt i hvidt, i isens kolde favn. Men grønne dale smiler blidt og skabte dig dit navn. Hvem glemmer Diskobugt i nord, med isfjeld tak ved tak? Men skønnest er dog fjeld og fjord omkring dig, Umanak. For Henriette Egede er Grønland hendes nye hjem. Hun rejser i 1832 fra sit hjem og det velkendte i Danmark til det ukendte i Grønland, for at blive gift med Nikolaj Egede og skabe sit eget hjem, som det forventedes af en ung frue dengang. Det nye hjem viser sig i første omgang for den rejsende som det fremmede, og i angsten og i frygten for alt det nye. Under sejl i Strat Davis den 27. juni 1832. Storm, som jeg var så bange for, har vi været fri for. Her hvor vi nu sejler mellem utallige isfjelde, så uhyre store. Mange af dem, som man må rædes ved at se dem, og helt når man hører, hvor farlige de er. Støtte skibet på sådan et, så var vor undergang vis. Jeg undrer over, hvorledes det kan lade sig gøre at sejle således imellem dem, uden at berøre dem. Tænk, nogle af dem kan være 400 alen høje og en kvart mil i omkreds. Det er et rædsomt, men stolt syn i klart vejr at se dem. De har forskellige former. Nogle ligner kirker, andre hele byer, tårne, slotte, skibe, etc. Den 26. juli i havn ved Bonnevik. Jeg har i dag været i land. Da vi havde spist til middag, spurgte kaptajnen mig, om jeg havde lyst hertil. Jeg fandt her 2 små værelser og et køkken. Alt meget hyggeligt og ordentligt. Men med rædsel vendte jeg mig om, når jeg kom til vinduet. Til det uhyre hav, prydet med de undertiden sælsomme isfjelde, viste sig så langt man kunne øjne. Efter 2 dages flyrejse ser Arne Bundesen, som vi mødte i begyndelsen, eventyrets land Grønland, tone frem. Han beskriver en fremmed, men storslået natur med is og fjelde. En nøgtern beskrivelse fra en flyver i 1950. Men han skal heller ikke føle sig hjemme eller skabe et hjem. Han er på rejse og skal hjem igen. Så meldes der Grønland i sigte. Vi ser skarpkantede brune fjelde med hvide klatter sne imellem. Der er en del skyer, men det ser godt ud i alle tilfælde. Vi er i nærheden af Kap Farvel, som vi runder, og så følger vi vestkysten, i det vi flyver lige uden for selve kysten. Under os har vi storisen, den ene flage lige ved siden af den anden. Det danner et stort mosaikstykke. De fleste små parter er hvide, med sådan noget som 1 ud af 1000 er grøn eller blå. Formodentlig skyldes det, at isen er gennemtrængt af vand. Men det er et pragtfuldt kunstværk at se på, hvis man kan have lov til at kalde det sådan. Podcasten er udarbejdet af Nuuk Kunstmuseum og arkivet ved Grønlands Nationalmuseum og Arkiv. Den er produceret af Per Blok med lydlandskab af Sialuk Production og indtalt af Anders Øgaard, Mats Bjerre, Nayara Gede, Inge Seiding og Stine Lundberg Hansen. Nunaga er indspillet af Anders Øgaard. Podcasten er støttet af Samarkpuljen og Nordens Institut i Grønland.
Alle arkivalier og marinemalerier kan ses på arkivet ved Grønlands Nationalmuseum og Arkivs hjemmeside, samt på Nuuk Kunstmuseums hjemmeside.